Rasmus, det var gode minutter i benene i dag. Hvad tager du med dig for den her træningskamp? Jamen, 90 minutter i benene for første gang i et halvt år eller sådan noget, det er jo dejligt. Det er jo super dejligt. Du kunne også godt mærke, at det var så lang tid siden, men det er alligevel, jeg synes, det har været rart, og nu fik jeg også 70 minutter i Herning her i forrige uge, så det kan jeg godt mærke, at der bliver sat i banken, så det er skønt. Det er skønt. Ja. Hvad tænker du sådan rent, en ting er formen, kampformen, men også sådan rent spillemæssigt i forhold til at falde ind på holdet og spillestilen og sådan noget? Det er klart, det der igen, jeg synes, der mangler selvfølgelig lidt flow og lidt, ja, der er nogle relationer, der skal binde sammen. Det er jo også de her kampe, der er skiftet en del ud, og det er lidt en flyvsk form for fodbold, og jeg er måske lidt mere til det lidt mere organiseret fodbold, og det er selvfølgelig altid rart at kende sine holdkammerater, så jeg er sikker på, at det bliver bedre og bedre, og ja. Det, jeg synes også, at jeg har lavet nogle gode ting i de kampe her, men det har også været lidt svingende, og det har den måde, vi har spillet på også. Så det har også været nogle lidt specielle kampe i Herning, hvor altså fuldkommen vanvittig blæsvejr, og i dag måske heller ikke verdens bedste bane, så kampen er jo heller ikke mindet fuldstændig om en normal Superliga-kamp, så det er sådan lidt svært at vurdere helt, hvor man står, men det bliver selvfølgelig bedre og bedre ting, og det kan jeg også mærke i træningen, så det er dejligt. Ja, fordi du har jo været her, skulle lige så sige, en måned i hvert fald, en halvanden måske efterhånden. Hvordan med alt det udenom, er du faldet godt til og blevet sådan en god del af det, og har fundet dig til rette uden for banen også? Meget, og man kan sige, at det eneste, der manglet, det er det der med, at jeg har kunne træne fuldt med og være en del af holdet, fordi det er jo trods alt det, jeg er her for, og den manglende del der, har jeg godt kunne mærke, at ja, det kommer heldigvis nu, og det glæder mig, fordi det er jo det, der virkelig betyder noget. Og jeg glæder mig også til at kunne bidrage til holdet, i stedet for at bare være med omkring det. Men alt andet, det spiller, jeg synes, folk er professionelle, dygtige og søde. Så det er også rart, der er styr på det, men nu bliver det også dejligt at ligesom spille fodbold og bidrage der. Ja. Du var jo med i truppen i Farum i søndags. Ja. Hvordan var det sådan at være en del af, altså jeg tænker, at det er noget andet at være en del af det på den måde på en kampdag, end at sidde på tribunen? Fuldstændig. Det er jo, altså man kan sige, det er jo der, det gælder. Det er jo om søndagen eller mandagen, hvornår du er ved spiller. Det er jo det, der gælder. Det er jo vigtigt at arbejde hårdt på træningsbanen, træningskampe osv., men i sidste ende, så det eneste, vi bliver dømt på, det eneste, som der egentlig betyder noget, det er jo de kampe der, så jeg kunne godt mærke, det var fedt at være med der, hvor det gælder, og det var jo virkelig spændende, altså. Du var en af dem, der stod med computeren dernede? Ja, det var ret voldsomt altså, at opleve, og kunne ikke påvirke noget som helst, stod bare derude og varmede op og håbede på det bedste. Ja. Så ja, men jeg glæder mig helt vildt til at spille og bidrage, og heldigvis får vi en masse fede kampe nu i den del af ligaen, hvor vi hører hjemme, og vi har en masse at forbedre og gå efter, så det bliver fedt. Ja, har du kunnet mærke, at det har givet sådan en ro til holdet, det der med, nu er vi der, hvor vi skal være, og så kan vi jagte noget? Ja, altså det er jo mere en lettelse over, at okay, det er ligesom, nu er vi ligesom der, hvor vi har mulighed for at opnå noget af det, som vi skal opnå. Det var en speciel måde, det skete på, selvfølgelig. Det havde været noget andet, hvis vi bare havde vundet og været lidt tættere på, der hvor vi gerne vil være, men nu er det en lettelse, som du også siger, det giver, men samtidig også, altså, det er jo ikke sådan, vi er tilfredse med bare det. Altså, sådan, det er der, vi skal være, og nu skal vi ud og vinde nogle fodboldkampe, så vi kan rykke fremad i tabellen. Ja. Ja. Nu spiller du, som du siger, 90 minutter i dag, og så tænker også, du er tilbage i fuld træning på træningsbanen, eller hvad? Ja, jeg har været tilbage her i halvanden uges tid, og nu, er der også, nu har vi lige nogle dage med lidt ro på, men så skal der også arbejdes hårdt til landskampspausen. Mm. Ja, for sådan nogle som mig, der er det jo mulighed for at bygge på, så det er fedt. Altså det er godt, den kommer lige inden top 6 går i gang. Ja, så kan jeg tillade mig at tolke lidt på, at når vi har kampen mod Viborg herude, så er du også til fuld rådighed for Jesper Sørensen? Ja, jeg kommer til at arbejde stenhårdt, for altså, nu er jeg jo der, hvor jeg ikke behøver at gå og mærke efter, om jeg er ondt, eller hvor... Det er klart, jeg skal have noget kampform, jeg skal i fodboldform. Men jeg kommer da til at arbejde stenhårdt for at komme til at spille og hurtigst muligt og for at være den bedste udgave af mig selv, når jeg spiller. Fordi jeg vil jo bidrage. Jeg vil jo ikke bare være her. Fedt. Rasmus, tak for det. Selv tak.